Jo, alle sammen, der har hun her i dag, så den 12. december, og i dag, så tænkte jeg på at lave en minifilm, hvor at den har draget inspiration fra en reklame faktisk, som er den eneste reklame, som er legit, som i virkeligheden har fået mig til at købe deres produkt. Og det er faktisk Kinder Maxi King, og det skal jeg fortælle hvorfor. Kinder Maxi King, det er sådan en video, hvor at, eller reklame i hvert fald, det er en video, hvor at 50 Cent og nogle andre rapper, de rapper omkring det her produkt, som er mega godt og smager godt og sådan noget der. Men det, som virkelig har fået mig til at købe det, det er, at der findes en dansk version af det. Altså, der er en dansk rapper, jeg ved ikke, hvem det er, og jeg ved ikke, hvor man kommer fra, men teksten, den er genial, og den måde, den er sat sådan på, den er genial, og jeg ved ikke hvad, men det her, den reklame der, den har virkelig fået mig til at købe det produkt der. Og det er det, der har drevet inspiration til at lave den her film her. Fordi at, det kan godt være, at det måske er lidt underligt, men når man ser på den reklame der, så er det sådan, at man ligesom føler sig som en gangster, man føler sig som en fed rapper, og mega nice. Og det er virkelig det, som har fået mig til at købe det, mest fordi det er for sjov, men stadigvæk, det er en genial reklame, og det er en genial tekst, og det er genialt sammensat generelt. Og det synes jeg er mega fedt. Altså, hvor de bare kaster guld og regn og piger over det hele, og alt sådan noget der, og der er pool og lækkerier over det hele. Og så kommer der Kinder Maxi King, fordi det er virkelig king. Og det synes jeg var mega nice. Men i hvert fald, jeg må fortælle jer lidt processen i det. Det eneste, jeg bruger, det er faktisk Movie Maker for Windows 7, det nyeste der. Og jeg så har jeg bare sat dem sammen, hvor jeg lige har brugt en hurtig effekt, hvor det lige kommer, ja, en hurtig effekt over det. Og en anden ting, det er, at vi har brugt nogle af, hvad det hedder, andre danske YouTubers video. Den ene, det er fra Flemsman One. Den anden, det er fra Kronososa, eller Thomas, som han hedder, som han, ja. Ja, jeg kommer længe ned i beskrivelsen i hvert fald til deres kanal og til deres video. Og det sidste, det er så Cute Geekface. Og det var bare mest for at ligesom have noget baggrunds ting der. Ligesom når man ligesom sapper på reklamer, ikke? Og så står man der sådan, jeg gider ikke. Man gider ikke se det, og man gider ikke se det. Og så er det, at så kommer der den her Kinder Maxi King reklame, som er så fed. Men det var det, der var inspirationen. Og det var måske en lidt behind the scenes også, det her. Men i hvert fald, jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I gerne vil se den originale video, eller den rigtige reklame, så kommer der også link ned i beskrivelsen. Og hvis I vil se den video, jeg har lavet, så kommer der link ned i beskrivelsen, eller så kan I klikke et eller andet sted her i videoen. Så ja, og til andre nyheder, vi er noget længere i vores projekt igen, og faktisk skal vi gå i gang med at lave nogle forskellige præcisionstest, altså hvor præcise vores funktion egentlig, eller undskyld, ikke vores funktion, vores program er, eller applikation er, hvor præcis er den i forhold til, hvor meget man bevæger sig i, bevæger sig med hensyn til positionen. Og der har vi så fundet ud af, at der er cirka 41% afvigelse fra, når man rigtig går, og til det, der bliver ligesom reflekteret i vores program, eller til det, vil man finde ud af i programmet. For eksempel så er det, at vi gik 50 meter til venstre, for eksempel, så var det, at man fandt ud af, at det var cirka 20 meter, at den registrerede, eller ikke registrerede, men den fandt ligesom, eller vi beregnede os til, at der var 20 centimeter i programmet. Og det så skal man så sørge for, at det er ligesom i position. Og en anden ting, vi også testede, det var også at sørge for, at hvis nu man stod, eller hvis nu man gik med telefonen sådan den ene fra venstre til venstre, 1 meter til venstre, og så eller 1 meter til højre, så var det, at det skulle ligesom komme tilbage til 0 igen, fordi man starter fra 0 af, og så går man 1 meter til hver side, så vil det gå i 0 igen, og det var også det, vi testede. Det lyder sikkert forvirrende nu. Men i hvert fald, det var i hvert fald det, vi havde lavet, eller jeg havde lavet, hedder det. Jeg håber, I kunne lide den her video, og vi ses til næste gang. Peace!